Wow! Så er den her endelig, den nye Littlest Pet Shop. Nu kan du indrette værelserne helt, som du har lyst til. Det er op til dig med den nye Littlest Pet Shop. Udstyr hvert værelse lige, som du gerne vil, så det er perfekt for Blythe og hendes venner. Der er mange muligheder at vælge imellem, så du kan vise din helt egen stil. Du kan endda udsmykke dine kæledyr. De enkelte værelser kan sættes sammen, så din Littlest Pet Shop-verden bliver endnu større. Med den nye Littlest Pet Shop er der endeløse muligheder.